Hej. Jeg skal lige sikker på, at jeg streamer. Jeg optager, jeg skal lige være sikker. Optager jeg? Ja, jeg optager. Det gjorde jeg ikke lige før. Wow, det er en pæn netter. Men faktisk har jeg en mod. Der. Det er morph. Der. Se hvad jeg har valgt at dræbe. Men så er det bare problemet, at man er låst inde, når man ikke kan flyve frit rundt. Game mode 1, jeg skulle bare lige have pickaxe. Fordi at jeg vil gerne have luft.你最好先把这儿收拾出来。哪儿啊？这儿，咱们做饭时用的这些地方，这儿把垃圾都扔了，然后。先收拾桌子再收拾这儿吧，你这儿有什么要收拾的呀？这有个能切肉的吗？能切肉的就行了呗。能切菜切肉的，我这些都收拾出来吧，背着过去就出来了。每天早上起来都收拾来。Så det bare. Og det her er det sejeste. Du kan se noget sødt lave. Og det gør ondt. Det gør Hvordan kan du vide det med mig? Du er gæst. Du skal også styre. Don't kill me! 打几个小时就开了。哦。哎咪呀，妈妈跟你说了别赶了，你给我打进去，要不然咱们赶紧去吃草莓。Sådan der. Og den fik jeg fra en Nokia-blok, den her. Godt, det er det. Mærkeligt ud. Vent lidt. Jeg vil se, hvor den får, hvis jeg nu får. Au, hvordan kan I se mig? Hvordan virker det her? Farvel. Siger jeg bare.他已经scanner了人家。Men vi kan scanne ned. Vi har det. 还得再 scanner 但是helt ned til kødet. Hvor er Helt betalt? ned til kødet啊？哦，是吗？哦。Det er vi scanner til kødet, så hvad? 等会儿啊，等会儿我去看。然后呢？你看，你查一下吧，妈。咱们幸亏有一个小丹麦。他们已经弄了吗？他们已经 scanner 了。没有到车。好像。弄了，你弄一下。Nu tror jeg hopper tilbage. Og du tror, at denne julespecial, vi ses næste gang. Ja, vi ses næste gang.